Hej. Som ejer af Kosgård og Ellesgård, og som den heldige arbejdsgiver har muligheden for at have Merete som elev her på min gård, vil jeg gerne indstille hende til at blive årets svineelev. Jeg synes, du fortjener at få titlen som årets svineelev for det kæmpe engagement, du har lagt her hos os. Og som driftsleder på Kosgård ønsker jeg at medindstille vores dygtige, dygtige elev, Merete, til årets svineelev 2020. Stemning og fest. Nogen har slukket for lyset. Det er sidste gang, jeg laver vedmål ved jer to. Jeg synes, Merete har de helt rigtige kvalifikationer i forhold til at blive årets svineelev. Hun har et stort overblik. Hun har forståelsen for hele vores produktion, altså helt fra fødsel til slagt. Hun har været med hele vejen rundt, og her på hendes sidste uddannelsesår, som hun er i gang med nu, der har hun virkelig vist, hvad hun er værd. Samtidig så er Merete også en rigtig god kollega. Hun har altid et godt indtryk af, hvordan hendes omgivelser har det, hvordan andre har det, og er villig til at sætte sig selv til side for andres godt befindende. Du er en engageret elev, som ønsker at lære noget, og som ønsker at dygtiggøre dig inden for de ting, du allerede kan. Udover alle de arbejdsrelaterede kvalifikationer, som Merete besidder til UG, så er hun også bare en vanvittig god kollega. I min fritid er jeg medlem af en frikirke, og derigennem der er jeg blevet spejder. Jeg har været spejder cirka hele mit liv. Jeg har været det, siden jeg var 4. Og med årene er jeg så blevet spejderleder. Og i den forbindelse tager man på en masse lederkurser og lærer om lederegenskaber og hvordan man er en leder uden at være led. Jeg vil generelt bare prøve at dygtiggøre mig inden for svin. Det er det, min interesse er. Det er det, jeg ligesom har fundet ud af. Det er det, jeg gerne vil. Og man kan jo blive ved med at lære noget nyt hele tiden. Altså jeg tror, jeg vil prøve på at se, om jeg kan lære noget nyt hver evig eneste dag, indtil jeg går på pension. Så vil jeg lære noget nyt om grisen hver dag. Merete har ved flere lejligheder haft rigtig mange gæster igennem vores stald her på Kosgård. Og hun spørger altid pænt, om hun må tage de mennesker med på besøg. Og svaret er selvfølgelig altid et rungende ja. Og det har hun været rigtig god til. Jeg har selv været med på nogle af turene, hvor de har fået nogle rigtig gode oplevelser. Jeg husker blandt andet, at hun havde taget de pensionerede spejder med ind og besøge vores grise, og vi måtte udstyre dem med sokker hen over krykkerne og rollatoren, eller hvad det var for noget alle sammen. Men alle de her pragtfulde gamle mennesker, de fik et fantastisk indtryk af, hvad det er for en arbejdsplads, at Merete hun havde. Så summa summarum for min side af det er i hvert fald, altså, kære venner, hvad skal der mere til? Merete har hele pakken. Hun er udadvendt, hun er talende, smilende, altid i godt humør, og en fantastisk ambassadør for vores erhverv, og for det, vi gerne vil stå for. Du arbejder ikke bare i landbruget, du brænder for landbruget. Det skal selvfølgelig være Merete! Det skal da selvfølgelig være Merete. Merete. Halløj, årets svineelev. Merete. Merete. Ja, men for mig, der er sådan danget sig, så det er bare Merete, der skal være årets svineelev.